Mit navn er Jonas Schmidt. Jeg er meget, meget glad for science fiction film. Og her kommer tre film, som jeg synes, du skal se. Den første film, jeg har set, er Joker. When I was a little boy and told people I was gonna be a comedian, everyone laughed at me. Well, no one's laughing now. You can say that again, pal. Filmen er instrueret af Todd Phillips, som er kendt for Hangover-filmene blandt andet. Og det er jo komediefilm. The Joker er ikke en komediefilm. Det er en tragisk film. Just a joke to you. The Joker, han bliver kaldt happy af sin mor derhjemme, men han er ikke happy. Joaquin Phoenix spiller karakteren Arthur Fleck, en knust mand i sin bedste alder, som aldrig rigtig har oplevet kærlighed. Og det gør han virkelig med en fantastisk indlevelse. Joaquin Phoenix, han burde få en Oscar for den her rolle, og jeg håber i hvert fald, han bliver nomineret, fordi han kommer ind under huden på karakteren, helt ned i kroppen på ham. Og det synes jeg bare er fantastisk, og det gør også, at jeg står for kuldegysninger nu, fordi det er sjældent, man ser det. Jeg synes, det er helt fantastisk. Han kommer virkelig langt med den her præstation. When you bring me out, can you introduce me as Joker? Jeg har haft svært ved at finde ud af, hvor mange stjerner jeg skulle give den, men jeg er blevet enig med mig selv om, at den faktisk skal have 6 stjerner, fordi jeg synes, det er en fantastisk film. Den har rødder helt tilbage i Taxi Driver og King of Comedy, og det er første gang, jeg nogensinde har set en film, som faktisk ser ud, som om den er optaget tilbage i starten af 80'erne. Og den skal du gå ind og se, fordi det er en af de bedste film, der er lavet rigtig, rigtig længe. Vi går til film nummer 2. Jeg har været inde og se Gemini Man af Ang Lee, som er kendt for film som Brokeback Mountain og Crouching Tiger, Hidden Dragon. Den her film minder mere om superhelte-genren. Gemini Man er ikke en superhelte-film, men handler om Will Smith, som er en super soldier, hedder det. Og her der er han faktisk op mod en yngre version af sig selv. Det er en katten efter musen, men måske mere en katten efter den samme kat. Bare en meget yngre kat efter en ældre kat. Det den handler om. 25 years ago, your father took my blood, and he cloned me. He made you from me. Will Smith er en alsidig skuespiller. Jeg kan godt lide ham. I den her film, der er han blevet ældre. 51 år gammel. 50 år? Nej, 51. Og her har Ang Lee brugt en teknologi, som er nyskabende. Her filmer du dit ansigt, mens du bevæger dig. Og så live kan du se, hvordan billedet kommer til at se ud. Det er ret nyt og spændende. Og jeg tror, man som skuespiller synes, at det er en vild oplevelse, hvordan man ser ud som ung. You are obviously not the best. Problemet er bare, at jeg synes stadigvæk, at man kan se, at det er en digital udgave af Will Smith. Gemini is playing God with DNA. Jeg tror, at det her det er en film, som især drenge vil synes er sjov. Det er en Chewbacca-film, som man siger. Jeg synes, det er en fin film, og jeg elsker sci-fi. Så derfor får den 3 stjerner, fordi at jeg synes, der mangler noget sjæl og noget nærvær, og jeg synes, filmen virker lidt kold. Og så synes jeg, du skal tage din søn eller din datter, hvis hun kan lide sci-fi, med ind og se filmen. Film nummer 3 er Star Wars Rise of Skywalker. Og den har jeg ikke været inde at se, fordi den kommer først op til december. Men jeg har fået lov til at snakke om Star Wars, da det er rigtig sci-fi i mine øjne. Der har været ups and downs. Men de 3 første film, som George Lucas han lavede tilbage i 70'erne og 80'erne, de står stadigvæk som mig som noget, der har været med til at skabe min historik inden for science fiction. Det var med til ligesom at afføde det, at jeg stadigvæk synes, at science fiction er rigtig, rigtig fedt. Han Solo, Captain of the Millennium Falcon. Somebody has to save our skins. J.J. Abrams, som også har lavet de nye Star Trek-film, har ligesom været med til at genskabe et univers og fået det til at ligne noget, vi kan huske fra vi var børn. Force Awakens var hans take på Star Wars, og det var den, der var nummer 7 i genren. 8'eren, der tog en, der hed Rian Johnson over og lavede en lidt ikke så god Star Wars, synes jeg. Der er mange diskussioner, og jeg vil ikke være uvenner med nogen. Let the past die. Og nu skal J.J. Abrams så lave en afslutning igen, og her bliver det jo rigtig spændende, fordi hvordan løfter man det? Hvordan løfter man arven, og hvordan slutter du en helt episk lang historie, der startede for mange år siden i en galakse langt, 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 langt væk. Her til jul kommer afslutningen på sagaen, og det bliver den sidste film i en række af 9, og jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg glæder mig til at se, hvordan det hele slutter. Jeg skal give Star Wars stjerner, og jeg giver det hele 6 stjerner ud af 6. 100.000.
fordi jeg synes, det er fantastisk. Jeg er glad for, at George Lucas han startede det her. Jeg er virkelig glad for, at jeg har set Star Wars. Det var alt for mig. Tre film, jeg har været inde og se. Ikke Star Wars endnu, men det glæder jeg mig til. Jeg håber, vi ses derude eller inde i biografens mørke.